Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Brug Facebook, Twitter, e-mail. Velkommen til. Goddag, og velkommen til Spørg direkte. Jeg hedder Anne-Marie Helger. Jeg er blevet inviteret her ind på DK4's lille studie og, og, for at besvare, hvad I nu havde at spørge mig om. <laughs> og, og, I kan sådan set spørge mig om, hvad I vil. For jeg er ikke sart på den måde. Men øh, det skal selvfølgelig... Kan der godt være, at, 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 der er et eller andet, jeg ikke har lyst til at, at svare på? <laughs> det skal jeg ikke kunne sige. Det første spørgsmål lyder, hvordan begyndte du at arbejde sammen med Peter Larsen? Det er et dejligt spørgsmål. Åh ja, det gjorde jeg. Jeg arbejdede sammen med Peter. Ah, Jeg var jo nok Jeg var i slutningen af 30'erne. Og det var en lykkelig dag, da vi to mødte hinanden, Peter og jeg. Fordi det har været vanvittigt inspirerende for os to, det tør jeg godt sige. Og, og vi har så dannet vores lille teaterselskab, der hedder Discount Drama. Og, og Peter er 10 år yngre end mig. Han er 60, og jeg er født i 46. og, og så, så jeg er jo altså 70. Og de der 10 år, ja, men vi mærker dem ikke sådan til daglig, men... Jo, Peter har altså flere kræfter, end jeg har. Han er yngre, men han har altid været mere sprælsk, end, øh, end, end, end jeg er. Øh, og, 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 og nu har vi fundet sammen igen her på vores gamle dage, og har lavet et show sammen, der hedder Halløj på falderæbet. <laughs> ja, det er jo en meget sigende titel, fordi vi er jo, Altså ikke tene af og nogen af os. Og nu tager vi rundt med vores lille turnévirksomhed virksomhed og, og, spiller alle mulige steder ude i landet. Og så øh, min mand, han er vores tekniske afvikler. Han hedder Jeppe Helve, og han er læge, og tiden så jo alle læger, som man ved. Han er jo pensioneret, ortopædkirurg, og han har lært sig at hurtigt, og, og, og blive en meget, meget dygtig lyd- og lystekniker. Så han, kører, han kører vores teknik. Og så arbejder vi altså sammen, øh, Peter og jeg. Og ja, det er et dejligt samarbejde, fordi vi er så. <laughs> vi kan godt lide at improvisere begge to. Og vi kan, vi kan godt lide at overraske hinanden, og det gør vi øh, jævnt hen hele tiden. Jeg tror nok, at Peter overrasker mig mere, end jeg overrasker ham. For han er en gudsbenået improvisator. Og man ved aldrig, hvad han har i øh, i posen til en. Og, og, og det, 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 det er altså vidunderligt at have sådan en samarbejdspartner. Og så holder vi så meget af hinanden. Vi er også bedste venner. Det kan jeg godt sige bedste og bedste. Men vi er i hvert fald meget, meget tæt på hinanden. Vi er hinandens familie, vi deler og sover og glæder. At jeg tror ikke, der er noget, jeg ikke ved om Peter, og der er heller ikke noget, han ikke ved om mig. Så øhm, det er altså en, en stor lykke at finde en, en øhm, professionel partner, som man er så tæt på og som man elsker så højt, at han under mig alt i hele verden. Jeg ender under ham alt i hele verden. Vi er ikke misundelige eller jaloux på hinanden. Selvom vi faktisk ligger ret tæt, øh, øh, hvad skal man sige, i, i vores spillestil. Vi er meget sådan... Øh, vi er meget artikulerede begge to, og vi er meget, voldsom i vores spillestil. Der er mange, der synes, at vi er udanske. Det, er der i det hele taget, har jeg i det hele taget tit fået at vide. At du er udansk. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er Peter altså Der var vist også en, der havde skrevet ind, inden jeg skulle komme, og spurgt, om jeg er af spansk oprindelse. Det kan jeg sige, det er jeg ikke. Ikke så vidt jeg ved. Uh, nej, uh, ja, der er jyder, rigtig mange jyder i min slægt. Men nu har jeg altså... Jeg var med i en udsendelse, der hedder Ved du, hvem du er? på Danmarks Radio. Og det var sådan en slægtsforskningsudsendelse, uh, hvor de fandt ud af, at min oldefar uh, var en helt anden end ham, jeg troede, det var. Fordi min farmor var... Uh, et udenomsægteskabeligt barn. Og hun. Øh, ja, altså. Hendes far var ikke den mand, hun havde sagt, altså som jeg havde troet var min oldfar. Det var i virkeligheden en mand, der hed Ernst Rode, og som var en øh, stor bygherre, og som. Øh, har været med til at bygge Christiansborg. Det er jo så ikke ham, der har bygget. Det er en masse arbejdsfolk, som har slidt og slæbt, og jeg tror nok, at min oldfar havde en mere behagelig tilværelse, end dem, der byggede Christiansborg. Og der er nok også mange, der i virkeligheden har haft et hårdt liv med det. Men øh, jeg synes alligevel, det er mærkeligt at tænke på, at jeg står jo meget ofte inde foran Christiansborg. <laughs> det skal jeg også her den 4. oktober, hvor vi... Øh, skal ind og demonstrere. Alle os, der synes, at det er forfærdeligt med det der kontanthjælpsloft, der har sænket sig, så rigtig mange danskere får det lige i hovedet. Og der er så mange mennesker, der har det virkelig svært i Danmark. Og der er blevet en vældig forskel på dem, der har alt for meget, og dem, der har alt for lidt. Og derfor mødes vi den 4. oktober når Folketingelaterne er færdige med deres sommerferie og går på arbejde. De har sørme haft en god lang ferie, må vi nok have lov til at sige. Men nu skal de altså til at arbejde igen, og man tør ikke tænke på, hvad de finder på. Men vi har i hvert fald nogle mennesker, som mødes derinde, og jeg har så heldig, jeg har et ungt menneske med mig. Jeg skal være konferenciøse hele dagen. Og vi starter klokken 9 om morgenen, og vi slutter klokken halv syv. Det bliver en lang dag. Så det, der er faktisk en, der hedder Lasse, der spørger, hvad mit næste store projekt er. Og ved du hvad, Lasse? Det er mit næste store projekt. Det er den dag, som jeg glæder mig til. Fordi jeg synes, det er så dejligt at være ude blandt folket. Og ude blandt de mennesker, som har det... Øh, Ja, så mærker hvordan det er at høre til, øh, ja rent udsagt dem der bliver skåret ned på. Og det er vigtigt at møde sådan nogle mennesker, når man gerne vil vide hvordan ens samfund øh, fungerer. Og man siger jo, at land skal kendes på hvordan vi behandler de svageste. Og sådan som vi behandler de svageste i vores land, der er jeg altså ikke, jeg er ikke stolt af hvordan vi behandler folk, der har det i forvejen. Det er jo, der er så mange arbejdsløse, og nu bliver de pisket rundt, og de skal søge arbejde her og der og alle vegne. Og vores regeringsmedlemmer, de ved jo udmærket, at der er ikke arbejde. Så det er jo, det er jo, det, er jo det er jo for at, i virkeligheden at ydmyge mennesker, der i forvejen har det så svært, og sende dem rundt i manegen på den måde. Det kan gøre mig meget, meget vred og ked af det. Og det er derfor jeg står derinde. og så fordi man bliver bedt om det. Og der er så mange grupper der har slået sig sammen. Det er altså alverdens handicapgrupper og det er stopfattet om nu og det er fredsbevægelser og det er jamen det er alle mulige grupper som børns rettigheder, det er bedsteforældre for asyl, det er det er altså venlige boere, det er alle mulige grupper, der er repræsenteret den dag. Nu har jeg ikke engang nævnt dem alle sammen, for jeg kan ikke huske dem uden ad. Men jeg har selvfølgelig nogle lister, og så lad jeg kan godt fortælle dig, at, at det er et stort projekt. Det synes jeg, at sige ja til og, og, og holde sammen på, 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 sådan en gruppe, og, og der er jo, de, de, synes jo alle sammen, at lige deres projekt er det allervigtigste. Og, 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 og jeg ikke har ikke øh, været god nok til at slå et slag for netop. Det er de brænder for. Jeg brænder for rigtig meget. Jeg hedder jo Anne-Marie Helger, og der er nogen, der siger, at de synes, at jeg har for mange holdninger. Så jeg kalder mig for AM Helger Holding eller helger holdning for der er altså rigtig meget at have holdning til og det vil der jo være lige meget hvad for et, et, et land man bor i og, og Danmark er jo et land som ja, jeg kan godt sige det lige ud jeg er meget meget dansk jeg føler mig meget meget dansk og jeg elsker mit land og jeg i virkeligheden Folk, når de når min alder, øh, og de skal i gang med det sværeste, som min mand og jeg faktisk er skulle i gang med nu, det er noget af det sværeste i livet, det er at tage den her PHD, pensionist, hele dagen. <laughs> den, den er svær, for jeg ved ikke, hvordan man gør. Jeg har altså svært ved at lade roen falde på mig. Og så er det jo af mange mennesker, som... Øh, jeg har det så godt, som jeg og min mand har det. De, de rejser. De har råd til at rejse. Og det har altså, vi, er ikke, vi er ikke overrige. Men øhm, for min mand har jo været ansat i det offentlige hele sit liv. Han har jo ikke øh, været ude i privat praksis på den måde. Det var ganske kort tid, han prøvede det. Det prøvede han så ikke om, eller... Det var for sent at, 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 at slå ind på det. Han har altid syntes, at, at det at være øh, læge, det, det er, det er, man afgiver et lægeløfte, og det vil han gerne holde. Han vil gerne behandle alle mennesker lige, og det vil jeg altså også rigtig gerne. Og jeg, jeg vil hellere være i Danmark. Men nu er der kommet et nyt spørgsmål, og det er Kenny, øh, der spørger. Det er en sjov måde, at han staver Kenny på, han stævs. Ken Neu. Jeg ved ikke, om Kenny har det gået til numerolog. No. <laughs> Ej, det kan også være, at det er stævs, sådan. Men øh, Kenny spørger mig, om jeg har venner, og, og om jeg har bekendte, der stemmer blot. <laughs> har jeg venner og bekendte, der stemmer blot? Og jeg har mange. Jeg har mange, ikke fordi jeg har sådan et virvar af nære venner, men jeg har jo også bekendte. Og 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 de findes i alle farver. Og og og, og, og meningsafskygninger, dem der omgiver mig. Og, og jeg har i hvert fald virkelig lært at forstå at øh, man man kan være meget meget uenig politisk, og så kan man alligevel være meget fascineret af hinanden. Man kan faktisk også, altså, hvad skal jeg sige, omfatte mennesker, der ikke mener det samme som en politisk, med meget, meget, meget stor kærlighed. Og, og, og det, det, er jo sådan, det skal være. Og det er jo, det er jo demokratiets grundsubstans. Det er, at vi skal respektere hinandens meninger. Og vi skal høre på hinanden, og vi skal have respekt for hinanden, selvom vi ikke er enige. Det kan altså være rigtig, rigtig svært. Og ja, jeg kan også blive hissig. Og, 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 og fortvivlet over at høre nogle af de ting, som folk siger, når de er allermest øh, langt ude på højre fløjen. Jeg har jo aldrig tilhørt noget politisk parti. På den måde. Øh, fordi jeg... Jamen, jeg har ikke kunne finde ud af, hvem det egentlig var, jeg så skulle være partikammerater med. Jeg troede, da jeg var helt ung, at jeg måske var kommunist. Men, men det var jeg slet, slet ikke. For jeg var på ingen måde enig med dem. Og jeg er jo også pacifist, hvis I ved, hvad det er. Jeg er fredselskende. Og jeg tror på, oprigtigt på, at hvis vi skal redde den her klode på målstregen, så skal det være med fredelige midler. Og øh, et af mine, aller, en af mine allerbedste noget af det er, altså jeg har jo sådan nogle hel, helgerismer. Jeg finder på ord, på nye ord, og jeg finder på vendinger, men jeg har nogle leveregler, og den vigtigste leveregel, jeg har, det er, med godt skal ondt fordrives. Og jeg tror virkelig øh, på, at hvis vi skal redde kloden, mod jordkuglesen, som har givet os så meget vidunderligt, og som har været så stor i slaget over for os, og så behandler vi hende på den måde, så grådige og så griske, og så vilde i vores ravn til sig at, hun snart ikke kan følge med mere. Hun er ved at gå over, hun er simpelthen ved at gå over sine brede, og hun er ved at tør ud, eller hvad det er, hun er ved, moder jordkugle. Det er jo helt forfærdeligt med de klimatiske tilstande. De er helt ude af, af trit med, med noget, som moder kan følge med til. Så jeg har det der med godt skal ondt fordrives. Og, og det er den eneste måde, vi kan redde os selv og hinanden. Så er der en, der hedder Lars, som spørger, hvordan det var at spille opera i Odense. Ja, jeg havde næsten glemt det, Lars. Jeg tør ved på, at du, Lars, var en af dem, der var med i den opera. Jeg var med til at spille på scenen i den jyske, den fynske opera. Operan hed... Himmelkongen. Og øh, jeg kan huske at det var Geometz der havde skrevet librettoen. Men jeg kan ikke huske, hvem der havde skrevet musikken. Det var altså moderne dansk operamusik. musik. Var meget flot. Og øh, det var en svær opgave jeg nok have lov at sige <laughs> at, at spille med i en opera, men jeg havde nu ikke mange. Uh, Ej, jeg havde ingen. Uh, <laughs> Jeg havde ikke ret meget at gøre. Jeg, jo, jeg skulle fise rundt på scenen og hoppe op i sengen og være sammen med kongen af Himmelby. Det var faktisk en, en opera, Geomet havde skrevet om Farum, borgmesteren, altså ham Brix Tofte, som jo faktisk øh, i virkeligheden prøvede at gøre rigtig meget godt for for farumborgerne, men som gik langt ud over sine beføjelser og brugte for mange af de offentlige penge på dyr rødvin og på ja, på noget, man ikke skal bruge penge på, når man er borgmester. Men øh, det var en, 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 en faktisk en rigtig flot opera, synes jeg. Og det var spændende at være med i. Det er spændende at følge det arbejde, det kæmpe arbejde, det er at være musiker, der skal holde sig til noget og til det kæmpe kor. Det var jo kor af frivillige mennesker, som var på arbejde hele dagen. Og så kom de der, og, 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 når de nu kunne. Og vi øvede, og jeg flyttede over til Odense, jeg havde min mand med derovre og... Det var mægtig spændende, det vil jeg sige. Men øh, altså, jeg var træt bagefter. Også den der pendling, den var svær, vil jeg nok sige. Det der med at rejse frem og tilbage til Odense, så det var også øh, derfor, jeg, jeg flyttede derover til sidst. Nå, nu øh, rumler min mave. <laughs> og jeg sidder her sidder jeg med... Øh, kan I se mine togskinner? <laughs> det er Det er altså rigtig flot. Det er et, et stativ, jeg har fået indført i min mund, af en meget, meget dygtig tandteknikker, øh, <laughs> der hedder Louise Barnekogl. Hun, hun har lavet de her togskinder til mig, og, og, og øh, jeg glæder mig altid sådan til, at jeg skal op og, og besøge hende, for selvom det faktisk gør ondt, når de skal spændes, så er hun så sød, hun er vant til at rette tænder på børn. Hun er så kærlig og sød og venlig så jeg mærker slet ikke, hvor ondt det gør. Men, og det er svært at tale med sådan et, et stavir ind i munden. Men det var fordi, jeg havde altså nogle tænder. Dels var de sådan ligesom ved at falde ud, og dels så manglede jeg en. Og så var det min tandlæge, der sagde, ved du hvad? det er bedre at reparere dig selv med dig selv. Det får du glæde af på dine gamle dage. <laughs> og, nu kalder jeg mig jo efterhånden, når jeg er på scenen, når Peter og jeg spiller sammen, så kalder jeg os nogle ældre eller yngre førstegangsdøende. Og så bliver alle de grå hjemme i, ude i salen. Jeg kan mærke, at det giver sådan et gib i dem. Ej, de, det de, de, de siger hun ikke. Førstegangsdøende. Altså, så begynder de pludselig at tænke på det der uafvendelige. Det, som øhm, jeg tror, det er... Der er i hvert fald... En sang, der er skrevet om det, at det eneste fællesskab, vi mennesker har sammen, det er døden. Og, og den vil folk jo gerne glemme, når de sidder i teater og skal have en hyggelig aften. Og pludselig står jeg på scenen og minder alle os gamle om, at der er altså ret kort horisont til, at øh, vi ikke skal være her mere. Og jeg synes også, det er svært i virkeligheden. Synes jeg ikke. Det er så nemt at have så. Kort tid tilbage. Jeg tænker alt for ofte, ej, det kan ikke betale sig. Og Det sagde jeg også til hende. Det kan ikke betale sig at give mig togskiner på. Fordi, øh, altså, for lang tid. Er... Jo, det kan det, fordi man har brug for at have gode tænder, når man er gammel. Så hedder øh, Jane, der spørger, hvordan adskiller du dit privatliv og dit offentlige liv? Ja, Jane. Hvordan adskiller jeg mit privatliv? og mit offentlige liv. Det gør jeg heller ikke. <laughs> Det gør jeg faktisk ikke. Jeg adskiller ikke mit, liv, øh, mit offentlige liv og mit privatliv ret godt. Fordi jeg er sådan et menneske, som taler lige ud af posen. Og øh, jeg kan godt sige, at jeg lyver ikke. For jeg kan ikke, de kan jeg ikke finde ud af. Øh, jo, jeg kan da godt finde på at stikke en eller anden lille... Pynte på en historie. ikke Eller, eller altså, gør mig selv lidt bedre, end jeg i virkeligheden var i det pågældende gerningsøjeblik. Men, men jeg lyver ikke. Og, øh, jeg for, og jeg er så dårlig til at huske. Og jeg kan jo ikke huske, hvad jeg har fortalt. Og derfor så er det altså meget, meget nemmere at sige sandheden. Og hvis folk spørger om noget, sådan, så jamen, der er der ikke sådan, så meget, jeg synes at jeg ikke kan dele med andre. Jo, selvfølgelig er der den, en intim sfære, som jeg synes, den hører mig og min mand og, og min datter og, og min svigersøn og mine børnebørn til. Altså, øh, min, min mand har også meget, øh, han har med det samme meldt ud, han er ikke en offentlig person, og han vil ikke have, at når jeg skal interviews, så skal det ikke være hjemme i vores hjem. Og det skal ikke være i vores, der hvor vi har vores, vi har også et lille sommerhus på Bornholm. Det skal ikke være der. Det skal i det hele taget ikke være, hvor vi færdes privat. Og, og, og jeg, min datter og mine børnebørn har også deres forskellige normer for, hvad de vil være med til. Men jeg kan ikke lade være med at snakke om dem. Altså jeg snakker da tidligere Sille om, min datter, jeg har et barn. Og, og jeg er sådan et fantastisk kaosmenneske, og jeg er så glad for, at jeg engang fik fortalt, at den, der våger og bære kaoset i sig, kan føde en dansende stjerne. Og jeg har født en dansende stjerne, og det er min datter. Hun hedder Johanne, og hun er faktisk også lidt en offentlig person. Det er hun blevet med årene, for hun har sit eget lille tøjfirma, der hedder Ecouture, det er sådan set hende, der har kreeret mors lille hverdagsdragt, og, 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 og hun er blevet designer, og designer, når vi de hører prisen, og så videre, ikke? Og, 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 så hun har på en måde også et offentligt liv, men hun er også en meget privat person, og det har hun altid været. Og, og det er også det, der gør hende til sådan et dejligt menneske. Og og, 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 og og hende drager jeg tit ind i, i min shows. Og det, det, det har hun givet tilladelse til, vil altså, jeg sige. Og, og børnebørnene, som nu efterhånden er 13 og 16 år, August og Cornelius, de, de har heller ikke noget imod, at jeg nævner dem. Men jeg skal ikke altså hele tiden referere til, hvad de siger, og hvad de har gjort, og hvad de undrer sig over og sådan noget. Det, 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 det vil de godt at være fri for. Men de vil gerne fotografere sammen med mig, og heldigvis, de, de er ikke flove over mig. Det er jeg glad for. Jeg tror nok, at min datter i sin teenageår synes, det var svært navnlig med mig og Peter sammen. Ej, når vi hentede hende på stationen, da hun havde været på lejrskole med de smarte, også de smarte drenge og de fikse piger, og så kom hun ind, og der stod vi, mig og Peter, der var jeg blevet skilt. Så Peter og jeg, vi stod og, og hentede hende på perronen, men vi havde vundet en kæmpe stor rød bamse. Den var sådan lægemstor, så stod vi, hej Johanne, se hvad mor og Peter har til dig. Det synes hun ikke var sjovt. Altså, der ville hun have ønsket, at hun kunne krybe i et musehul. I dag ville hun have elsket det. Ikke? Sådan kan det være, så måske. Så er der Lasse, der spørger, hvordan min oplevelse med solvognen og julemandshærer-aktionen var. <laughs> jeg ved ikke, om Lasse var en af solvognens medlemmer, dengang vi hed Jensen. Alle solvognens medlemmer, vi hed Jensen. Så det er virkelig ærgerligt, at jeg ikke hed Anne-Marie Jensen, for det kunne jeg være kommet til. Min farfar hed Holger Jensen og tog navneforandring til Holger Helger. Så øh, jeg har tit ønsket, at jeg hedder Anne-Marie Jensen. Nå, men lad os spørge altså, hvordan min oplevelse var, da jeg var i solvognen og vi havde aktionen. <laughs> Det var altså simpelthen grænseoverskridende. Det var farligt, synes jeg og jeg var bange da vi tog sted. Øh, jeg, jeg var, øh, det havde jeg, jeg havde faktisk indset til møderne, hvor vi mødtes ude på Autogena, ude på Christiania, hvor alle eller mange af Solvognens medlemmer boede derude dengang. den gang. Og det var så spændende at komme derud og møde alle de her fantastiske mennesker, som jeg virkelig beundrede og så op til. Øh, det var nogle Ja, det var simpelthen nogle modige mennesker. Både drengene og pigerne. Pigerne var nogle seje damer, Og herrerne, eller mændene, var ikke alene meget, meget modige og meget stærke. De så også godt ud, de fleste af dem. Men jeg var altså godt gift med Karsten Lund, min mand, som jeg var helt vild med, og som er gitarist, og som jeg blev skilt fra. Øh, for mange, mange år siden, for jeg har været sammen med Jeppe, som altså er læge, og, det har jeg været i 32 år. Nå, men altså dengang, for mange, mange år siden, jeg ved så ikke, om vi er i 80'erne, eller vi er i 70'erne, eller var dengang julemandshærsaktionen fandt sted. Men i hvert fald så havde vi til mødet aftalt, at vi skulle gå ind i magasin, og så skulle vi være klædt ud som julemænd, og så skulle vi for at vise, hvorfor rygt det efterhånden var blevet det her forbrugersamfund. Forbruger smide væk, og hvordan man til jul altså, køber og køber og køber og vælter sig i ting, som man overhovedet ikke har brug for. Så skulle vi rave ting ned fra hylderne, alt hvad der var i magasin, altså hvad vi kunne få øje på, og så skulle vi give til alle de mennesker, vi mødte på vores vej, og helst nogen, der så ud til at, at være fattige. Og så tænker det tør jeg simpelthen ikke, fordi så ender det med, at politiet kommer, så bliver vi anholdt, så er der knibbelsuppe, og knibbelsuppe smager ikke godt. Og øh, jeg ja, altså, uh, nej, det tror jeg simpelthen ikke. Og, så jeg sad der og tænkte, nu er gode dyr rødne, hvad skal jeg dog finde på som undskyldning for, at jeg ikke tør? være med i den der aktion. Så jeg sagde, ved I hvad, jeg har en smadret god idé. <laughs> jeg har en smadret god idé. Øh, nu jeg er jeg jo skuespiller, eller jeg har i hvert fald gået på Aalborg Teater nogle år. Øh, jeg sprang i utide, så jeg er jo faktisk slet ikke skuespiller. Jeg har ingen uddannelse, jeg er fuldstændig auto-intakt. Det er en helgerisme, jeg er meget stolt af, jeg har fundet på. Nå, så, så sagde jeg, kunne jeg ikke sidde inde på Rødhuspladsen i sæk og aske og læse op af den lille pige med svoglstikkerne. For det fremstiller jo hele problematikken på så smuk og lyrisk og poetisk og meget, meget slagkraftig en måde, at det jo faktisk er det samme, vi siger. Og så på den måde kan jeg jo aflede opmærksomheden fra den aktion, I har gang i inde i magasinet, sådan at politiet nok kommer ind til mig for at og mig inde på rådspladsen, fordi det bliver jo så en aktion, der ikke i forvejen er øh, anmeldt. Og øh, men altså, det gik jo slet ikke sådan. Øh, politiet kom jo også og arresterede dem, der var derinde. Og jeg sad i stille og rolig fredsomlighed på, på Rådspladsen og læste op en lille pimesforskning, og folk anede ikke, hvorfor jeg sad der. Og det var de øvrigt også fuldstændig ligeglade med. Og jeg er stadigvæk lidt flov over det. Og det er jo ikke en historie, man i virkeligheden bør fortælle, fordi den fremstiller jo ikke mig ikke noget særligt heldigt lys. Men øh, det er altså igen bedre med ærligheden, for, for ellers kunne jeg ikke have husket, hvad det var for nogle varer, jeg havde taget ned fra hylderne, og hvem jeg havde givet dem til. <laughs> I det, hele taget. det havde været en værre løgn, og jeg ville så have fået involveret mig i. Nogle gange kan jeg desværre ikke rigtig huske, hvad det er, jeg øh, har været med til af civil ulydighed. Det er måske også meget godt. Jeg har jo været med til en hel del aktioner, som ikke måske var sådan helt sturene. Og jeg har jo altså været øh, aktiv på gaden igennem mange år. Og det vil jeg nok blive ved med, så længe jeg har min fuld fem. Øh, og og nu, nu, ja. Der er nogen, der spørger. Det er Jørgen. Det er et dejligt navn. Min far hed Jørgen, og han havde fødselsdag i går, 1. oktober. Han ville være blevet 103 år, og han var bibliotekar Og jeg elskede min far. Han var nok det mest belæste menneske, jeg nogensinde har mødt. Han kunne diagonal læste, læse, og han havde læst hele verdenslitteraturen. Og den er jeg i gang med at pløje mig igennem nu, på mine gamle dage. Så jeg skal altså i gang med den der PhD, for jeg skal have læst, og nu har jeg lige læst Løkkepæer, og nu har jeg lige læst fra Piazza del Popolo, og jeg har læst, jamen, øh, Utopia. Øh, Thomas Moore, den skal I læse. ja, altså bøger, gud, hvor er det en velsignelse, hvor er det skønt. Men så spørger Jørgen jo, om jeg kunne tænke mig at gå ind i politik. Nej, det vil gud, jeg ikke kunne tænke mig. At være politiker, det er nok det, det jeg allermest kunne tænke mig i hele verden. Fordi politik er det mulige kunst. Og jeg er og bliver en umulig kunstner, der, helst skulle leve af den umulige kunst, som øh, som politisk kunst er. En meget vigtig kunstart, som er meget, meget, meget nødvendig, når, navnlig når vi befinder os i tider som disse, hvor demokratiet er i fare for at blive væltet, øh, blive omstyrtet. Øh, det, altså når det nedtrådte rås byder magten trods, så er det nødvendige demonstrationer til gavn for kommende generationer. Og demokratiet, det skal vi værne om. Og det er altså virkelig i fare troende, øh, overhængende, øh, jamen, de, altså, de der mennesker, der styrer vores land i øjeblikket, jeg, i, lige nu, der har jeg det sådan, at jeg, jeg kalder Folketinget for Folke-Ingentinget. Fordi jeg synes, jamen, folket får ingenting fra de folkevalgte folk, som folket selv har valgt til at sidde inde på Christiansborg. Og så sidder de der og gør ingenting for folket. De hjælper tværtimod dem, der i forvejen har. Det er virkelig noget, fru skiftsredder og Pørs i plask, Plaskenskold ville være blevet uhyre begejstret for, ikke? Den, der har skal mere gives, den rige skal beriges, den, der intet har og skal alt fratages, den fattige skal plages, det om kan der ikke klages. Ja, ja, ja. Men altså, hvis man rejser ud i de lande, hvor folk er meget, meget mere fattige, end de er hjemme i vores daglige damer, jamen, og man går rundt og ser hvordan de sidder i laser og pjalter, og de har simpelthen ikke salt til et guldfarvet æg. Og de har det så dårligt, så dårligt. Og de griner, og de morer sig. Altså, jo mørkere de er i huden, jo gladere er de. Og de mennesker, de er ude i de fattige lande, ude i den tredje verden. Jamen, de mennesker, de kan leve på en sten, og den glæde skal vi ikke tager fra dem. Alle os, der i forvejen, i forvejen er så privilegeret, man tror, det er <laughs> Der er koldt på tappen, men der er en aller helvedes til udsigt. <laughs> altså, som politiker kunne man jo ikke stå og og, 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 fyre sådan nogle ting af på en talerstol, eller det kunne man måske egentlig godt. Nej, øh, jeg ser på min kollega <laughs> Jakob Havgård. Og, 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 det var jo fantastisk, at han blev valgt ind. Men jeg tror altså, at det var så hårdt for ham. Og det ved jeg, det var. Det, det alene de legekammerater, man skal have derinde på Blinde og Døveinstituttet. Og så siger folk, du må ikke lave grin med de handicappede. Jeg optræder for døvblinde. De har det så svært i øjeblikket. de, de får frataget deres hjælpere, som de er fuldstændig livsafhængige af. forestiller jer at være døv og blind og ikke have nogen hjælper. Øh, det bliver der også gået ned på. Nej, det er politikerne. De opfører sig, som om de både er blinde og døve. Og det skal de lade være med. Fordi... De handler mod bedre vidne. De fleste politikere er udmærket godt begavet, men de er så magtbegærlige. De er simpelthen. Jamen, de opfører sig som han fører guerilliere. Jo højere de kravler til tops, jo rigere lejlighed får vi andre til at se røvhul. <laughs> ja, ja, det er stillet lidt på spidsen. Der står det dårligt, men det ses tydeligst. Så spørger Ole. Er socialisme et retfærdigt system? Altså Ole, jeg ved ikke rigtig sådan til bunds, hvad socialisme er, og jeg tror, at det kommer an på hvilken socialistisk fraktion du tilhører. Øh, hvor, altså, hvis de skal forklare dig, hvad socialisme er, men øh, sådan som jeg. Som det er i, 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 i mit drømmesyn. For jeg, jeg ved jo ikke engang, om jeg skal kalde mig socialist. Jeg siger bare, at jeg er rød. <laughs> jeg er en rave rød realromantiker. Eller hvad jeg kalder mig. Jeg ved snart ikke, hvad jeg kalder mig. Men socialisme er vel det, at vi skulle prøve at have et samfund, hvor, øh, hvor, hvor ingen blev så rige, at det var øh, uanstændigt. Og ingen blev så fattige, at det var ubærligt. Altså, min guru, øh, musikeren og, og øh, ja, finansgeniet Peter Ingman, han, han sagde engang, hvor mange tabere går der på en vinder. Så sagde jeg, ja, hvor mange går der egentlig? Alt efter, hvor dårligt et samfund fungerer, hvor uretfærdigt et samfund er, så går der altså rigtig, rigtig, rigtig mange tabere på en, på en vinder. Og i øjeblikket går der alt, alt for mange tabere på en vinder. Nej, det skulle gerne være sådan... Ja, jeg forestiller mig ikke et, for, et samfund, hvor alle var fuldstændig lige. Jeg forestiller mig bare et, et samfund, hvor det var meget mere Retfærdig end der i øjeblikket, og hvor ejendomsretten ikke var så saliggørende, som den er. Og hvor det, at man kunne låne hinanden, og hvor man kunne. hvor medmenneskelighed og menneskekærlighed, og, og, og det altså hjælpsomhed over for hinanden, hvor det var det, der var i, var i højstedet. Det kunne jeg godt ønske mig. Jeg, jeg har selv nogle leveregler, og, og som sagt, den vigtigste er med godt, skal ondt fordrives. Men der er også den her, man får det så godt af at gøre noget godt for nogen, der har det rigtig skidt. Og jo mere du giver, jo mindre du tager, jo rigere bliver du, og jo mere får du. Det er jo faktisk hjælp til selvhjælp. Og jeg så på en sten på Bornholm forleden dag, der stod uden foran en yndig bondegård på Bornholm en meget smuk, velfungerende bondegård, øh, hvor der går en gammel øh, bondemand, ja, det er han, for han er 88 år, og øh, jeg, jeg kender ham lidt, jeg køber bær hos ham. Og øh, han har en sten stående ude foran sin gård, hvor der står Lær af fortiden. Lev i nutiden. Virk for fremtiden. Find din livsstil og respekter andre. Altså, det er sådan et samfund, jeg vil elske og, øh, og leve i, og det, det når jeg nok ikke. Så spørger Susanne, hvordan er du blevet så udansk? <laughs> og hvad mener du om debatten om danskhed? <laughs> Susanne spørger, hvordan jeg er blevet så udansk? Og hvad mener jeg om debatten om danskhed? Ja, altså, jeg har næsten lige sagt det. Jeg synes, vi skal respektere hinanden. Og øh, altså, danskhed er ligesom mange ting, som vi er danskere, og som vi er alle de mennesker, som er i Danmark, og som vi burde invitere inden for, fordi vi er så rige, at vi har råd til det, og vi har pligt til det. Så og mangfoldighed er styrke. Og, og danskhed er så mange ting. Så det er faktisk lige så mange mennesker. Som, øh, det er lige så meget som der er mennesker. Og øh, ja, jeg har da også skrevet det på et lille dansk flag, som jeg går og vifter med i tide og utide. Nå, nu kan jeg ikke lige finde det. Men det er sådan et landbrugsflag. I ved, hvordan det ser ud. Og så på midten, der står der, giv Danmark tilbage. Og så står der med lille skrift, Danmark med D for demokrati, med A for anerkendelse, med N for næste kærlighed, med M for mangfoldighed, med A for anstændighed, med R for respekt og med K for klogskab. Det er det Danmark, jeg synes, er repræsentativt for, hvad danskhed er. Så jeg synes overhovedet ikke, jeg er uddansk. Jeg, jeg ved godt, at jeg er meget glad for farver. Og nu er jeg endda taget noget meget diskret på, for ikke at støde for meget an. Og også for det, at ja, det var sådan det, jeg havde på i min hverdag. Ikke? Øhm, men, men, jeg synes ikke, jeg er uddansk. Og jeg ved godt, at der er nogen, der har det der motto, det er farver, det er farligt, det er fremmed. Som mener, at fremmedhed er farlig. Men der skal vi altså lige huske på, at, at den der fremmed, det der fremmed had, det bunder i virkeligheden i fremmed angst. Og det er, fordi vi ikke kender hinanden. Det er, fordi vi ikke har forstået hinanden. Og det er, fordi vi ikke er store nok i slaget til at kunne forstå, hvor vigtigt det er, at, at vi også udviser en enorm generøsitet, når vi nu er så heldige at bo i sådan et lille land, som oven i købet ligger på en del af jordkuglen, hvor vi ikke er så hårdt ramt af, af, af alle de klimakatastrofer, som vælter ind over de mennesker, der desværre uheldigvis bor på den del af kuglen, hvor de aller allerfattigste bor. Er det ikke forfærdeligt? Altså, uretfærdigheden har ingen grænser. Så er det det sidste spørgsmål, og det er Malu, der spørger, hvor får du inspiration til det tøj, du går med? Jeg er vild med, at du går mod modestrømmen. <laughs> tak, Malu. Hvor er det pænt af dig at sige det. Hvor får jeg inspiration til det tøj, jeg går med, og de kostymer, jeg går med, og hvordan kan det være, at jeg er så vild med at gå imod mod, mod, modstrømmen. Altså, denne her øh, bog, råber, den kan man erhverve øh, sig. Man kan låne den på biblioteket, vil jeg sige. Nu holder jeg den sådan her, så kan jeg måske bedre se den. Og det er jeg jo altså fordi, jeg er vild med farver, jeg er vild med øh, flæser og med med øh, jeg, jeg elsker bare, når der er... Gang i den, og jeg har det motto, det kan aldrig blive for meget. Og, og, og jeg elsker stærke farver, og jeg, jeg giver pokker i, hvad der er moderne. Og i øjeblikket har folk, med, som jeg tror med at sige, at de er meget individualistisk klædt, men de er altså alle sammen klædt i gråt og mørkeblåt. Og oh, jeg synes mørkeblåt, det er så somlig Og... Øh, og sort og koksgråt, og, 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 så alle de ræfarverne bag brækker, bussemand og, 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 og alt det der. Det synes jeg altså. Uh, det, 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 det taler ikke rigtigt til mig. Jeg tror, det er fordi, jeg vil hellere være en vildt utilpasset original end en tro tæmmet kopi. Ja, det var sådan set, hvad jeg havde på hjerte. Tak fordi jeg måtte være med i spørg direkte. Og tak for alle de gode God indspark og spørgsmål. Ha' det godt alt sammen. Jeg håber, vi får en dejlig vinter.